Kan blive sagtens kureret, det er lige mig. Der vil jeg nu godt lige have haft lidt mere forberedelsestid. Nej. Jeg synes, det går meget hurtigt, Kasper. Hvad fanden kan så blive? Ikke blive en skid, så? Jamen, jeg skal ikke sidde og forgøjle sandheden for dig. Det her skal ikke få nogen quiz eller gætteleg. Godt, det må være sådan som Susie Wold eller sådan en. Men det er ikke bare... Kaste sig ud i det og så være Susie Wold? Okay. Ja, okay. Det er da fedt.